Hej mor, og alle de andre underlige mennesker, som ser sådan her video. Det er i dag morsdag, og af den grund, så vil jeg lige sige tillykke med morsdagen. Det er sådan lidt sjovt at sige tillykke med morsdagen. Det er ikke sådan, mindre der er nogen, der gør noget ud af det, at det bliver til en ting, man skal sige tillykke for. Men det er en glædelig morsdag, og jeg glæder mig da til at komme til at se dig, når jeg kommer hjem igen. Så er så ikke så lang tid til, så det kan du da være glædelig over. Det er altså, det er hyggeligt, når man siger sådan nogle ting på internettet, men du er en rigtig dejlig mor, og kunne ikke ønske for bedre, så det er sådan nogle af det, man burde skrive i et kort hvert år, men nogle gange så kommer der bare en glædelig dag, og du er en dejlig mor, men kunne ikke ønske for bedre, og bare sige en god morsdag, og håber, jeg fanger dig på Skype her senere i dag. Det kunne jeg godt forestille mig var muligt. For mig, og det er for dig, ved jeg ikke. Og hvis det igen det er dig, der er en person, der ser den her video, og du ikke er min mor, så gå videre. Men en god morsdag.